Gid vi kunne spole tiden tilbage. Ja. Eller frem. Skift mundbindet ud. Med solbriller. Regn fra himlen. Ja, til vand, man kan svømme i. Gid vi kunne skifte bilturen til Jylland ud. Med en bustur til London. Vi vil bare gerne tilbage til Sunny Beach! For at opsummere, kunne vi godt tænke os en god ferie snart. God sommer.